nu har pladen jo fået titlen Sankt Hans, altså, og det er jo sådan, det er jo igen sådan en titel, som jeg synes er billedskabende og kontrastfyldt. Så der er jo sådan en grundtema, der hedder, altså det her med brudfladerne og sådan, altså et eksistentielt brud, altså hvem er jeg, hvor skal jeg hen? Altså sådan helt banalt set, men altså at det faktisk også kommer til udtryk ret konkret i nogle ting eller i nogle billeder eller ja. Så det vil jeg jo sige, det er jo en afsøgning af det i virkeligheden. Men så lige titlen, teksten Sankt Hans. Altså, den handler ikke lige om, at det er den 23. juni, eller er det den 22. juni, så brænder vi bogen af og hekser og sådan noget. Det handler den ikke om, gør den? Det handler den overhovedet ikke. Ikke rigtig om, nej. Men det er fint nok at have det billede med ind i det, synes jeg. Altså, den, det er jo sådan et, på en måde er den jo sådan meget karakteristisk for sådan et møde mellem, hvad kan man sige, det der sådan er min faglige baggrund, sådan i en anden kontekst, og så musikken. Altså, fordi det er jo sådan set en, det er jo sådan, den er jo inspireret af sådan et møde med historien, altså sådan, jeg sad og så tv-program omkring sådan 1890'erne tidsånd, og der dukkede Sankt Hans som sindssyg anstalt jo op. I Roskilde, eller ved Roskilde. Ja, lige præcis, hvor en forfatter, som er Malis Skram, var indlagt, blandt andet en norsk forfatter, som jo så boede i Danmark, og hun var jo på en eller anden måde sådan, sådan, det er i hvert fald det, jeg kender til hende, altså sådan fik faktisk lov at være udøvende forfatter ved siden af, hun også var gift og endte med at blive mor, men man har vanskeligheder med det. Men altså historien er jo ligesom, at den her tid var jo sådan meget pludselig accelereret. Det elektriske lys brændte hele tiden, folk kunne ikke få fred og ro, og så man havde sådan en flimmeren og nervesyge, ikke? Altså det var sådan det nye fænomen. Så de blev indlagt, ikke også, de her forfattere, Herman Bang tror jeg også var, og så skrev de bøger om det. Og det synes jeg bare var sådan sjovt, og der var bare mange lighedspunkter til en tid nu, synes jeg. Altså lige nu er det jo også sådan, man taler også om angst- og depressionsepidemier, og vi ikke kan følge med. Til gengæld så er det der, i gamle dage, som ikke er så længe siden, der hedder det at få et nervesammenbrud. Ja. Nu går man ned med stress. Ja, præcis. Ja. Altså, og det er jo også det, der går igen, ikke også, at når, altså, ja, man bliver indlagt med nerver, men altså, så det er jo egentlig sådan. Og det er jo det, jeg synes er spændende. Altså, der er jo både sådan noget klart tidstypisk, altså både altså noget går igen, ikke, som er interessant, men jo også det her med, det er jo også bare en grundmenneskelig reaktion på det, der sker. Altså, måske handler det ikke så meget om sygdom, men simpelthen bare om, altså, det er der er grænser for, hvor meget vi kan rumme, ikke også, som mennesker. Har du hørt udtrykket antipsykiatri? Antipsykiatri, det må man i hvert fald sige, at Malis Grams bog var, ja, tror jeg. Men, det hedder Ronald D. Lane, der siger, ja, at det ikke. Det er ikke dig eller mig, hvis vi bliver syge i hovedet, der gør noget galt med det samfund. Det ja, det er selvfølgelig også sådan. Men det tror jeg, der er, det vil jeg da sige, der er en tendens til, altså sådan en, altså Svend Brinkmann har jo lige præcis gjort opmærksom på det, ikke? Han er jo også sådan, jeg vil så sige, han er lidt kommet til efter den her. Det er faktisk en af de ældste numre, der er på pladen, altså, så den har jeg efter nu et par år på ben. Men hvad hedder det, altså det er jo sådan, det vil han jo sige, ikke også, at det er også en samfundsproblematik. Om ikke andet i hvert fald det her med tempoet, og i dag skriver, altså i dag er det jo så ikke forfatteren, der skriver romaner, men nu har alle jo adgang til at selvudgive på de sociale medier, så der er stadig den der sådan kommunikation udad til med det, som, ja, det synes jeg er spændende. Men altså, din Sankt Hans-sang, eller jeres, altså det er ikke sådan en, der siger, at gør dit, gør det, vi har et budskab, altså det er sådan en, man kan opleve. Ja, nej, der er jo ikke sådan noget, nej, overhovedet ikke, det tror jeg ikke, der er i noget af det, jeg skriver, det har jeg ikke sådan lyst til. Altså, det er meget sjovere at skabe billeder, og altså, det er jo også en fortælling. Altså, det er jo dybest set på den måde, er det jo en af teksterne, der sådan er mere lige til at gå til, måske.